Radio 100 og Coca-Cola tager dig med til magi på ski i Alperne. Hej, og det er Valtorens lige udenfor. Det er simpelthen noget af en udsigt, vi har her på vores hotelværelse i Coca-Cola Hotellet. I øvrigt er super sexet ski-outfit, jeg har på, jeg ved det godt. Det vi skal i dag, det er, jeg har allieret mig med Fitness World. Og det her, det er sådan en smart pulsmåler ting, som skal sættes omkring her. Så skal jeg have det her ur på, som måler, tror jeg dybest set, hvor dårlig eller god form jeg er i. Så det får vi testet ud på pisten i dag. Og jamen, jeg skal have det på nu, inden jeg skal have resten af mit skitøj på, så I får ikke lige lov til at komme med ud. Jeg skal have trøjen af, så det er nok ikke for væk med dig. Ja, sluk på det kamera nu, ikke? Farvel! Check! Så den tager på lige her. Så håber vi, at det virker. Måske lige har resten af mit skitøj på, inden vi fiser ud. Jeg ved ikke, om det er så godt, når ens hvilepuls er på 87. Jeg forestiller mig, at det er temmelig højt. Nå, men jeg har lånt det her udstyr af Fitness World, og jeg skal ud og teste i dag. Nok for at være ærlig, præcis hvor dårlig form jeg egentlig er i. Så jeg har fået, prøv at se, jeg har fået den her ur. Nu er min hvilepuls på 94. Det går helt sikkert den forkerte vej. Så har jeg fået sådan en GPS-sender, der sidder her, som lyser rødt. Og det er ikke så godt. Så når den engang lige så grønt, så har den fundet mig her i de franske alber i Val Thorens. Og så kan vi ellers komme afsted. Men indtil videre, der lyser den rødt. Nu lyser den sgu grønt. Vi prøver. Her i køen til liften, så kan jeg lige tage et kig på, hvor mange kalorier jeg har brændt. Og altså, vi har kørt et par ture. Vi har kørt, kan se, 44 minutter har jeg været ude nu. Jeg får brændt 95 kalorier. Har på fornemmelsen ikke særlig meget. Men får vi jo svar på senere, når vi skal snakke med Sara på Fitness World, så kan hun fortælle mig, om jeg er i kanon dårlig form eller kanon god form. Kampen om at opnå flest mulige forbrændte kalorier, så kan det godt være, at det her ikke lige er vejen frem. Men altså, hvis du har været på skiferie, så ved du også, at en pause er elementært nødvendig. Så skål! Det er fransk, når det er aller bedst. Eller i hvert fald engelsk-fransk. Behind the rope? You are under your own responsibility. Det ser flot ud, men jeg tror ikke, at vi tør at køre derud. Så vi skal lidt ned af en piste hernede, som er sådan rød og puklet og drønhård. Men så lige inden vi gør det, lad os lige tage et check på, hvor mange kalorier jeg egentlig har forbrændt. 130. Og vi har været ude at køre i en time og 10 minutter. Jeg ved ikke, hvor meget 130 kalorier svarer til. En rosin måske? Vi skal ned af pisten nu i hvert fald. Du har forbrændt 295 kalorier. Og det siger mig faktisk ikke en disse. Hvad kan du svare det til eller andet, så jeg kan forstå det? Jamen, jeg kan jo både fortælle, at det svarer enten til 3 stykker rugbrød, eller en lille marsbar, eller
hvis du er på en spændingstime, men faktisk kun en halv spændingstime, det vil sige 30 minutter. Hvis man giver den maks gas, så svarer det cirka 30 minutter på en spændingscykel. Så altså, det er jo ikke fordi, det er dårligt, men set i forhold til, at du ved 2 timer og 6 minutter, så den kunne godt være højere. Så ikke nu, jeg skal fortælle dig om den der pause, jeg holdt under skituren på de der 2 timer, hvor jeg drak en cola og spiste 3 dejm? Nej, det er der ingen, der behøver at vide. Sådan.